Hej alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit Ark Scorched Earth på Xbox One. I dagens afsnit, der skal jeg ud og tæmme nogle mantises. Mantises, jeg ved ikke, om man kalder dem. Jeg skal i hvert fald ud i orken og have tæmmet mig nogen, og jeg har lavet en masse forberedelse. Jeg har forladet det her ghillie suit, og jeg har forladet sådan en bug repellent. Og jeg har i sidste afsnit, der fik jeg en fandens masse af de her Deathwim horn. Så jeg er rimelig godt kørende. Jeg har alt, hvad der er. Eller burde i hvert fald have alt, hvad der skal til. Så lad os lige se. Yes, man. Det ser lidt tåbeligt ud, det der. Den hjelm, det ser ud som om, at det er hans hår. Nå, anyways. Sidste gang, efter sidste afsnit, da jeg havde stoppet videoen, der gik jeg lidt amok med at få hentet nogle drager, ikke? Og få udklikket nogle drager, som I kan se. Så nu har jeg 1, 2, 3, 4, 5 drager. Grunden til, at jeg gjorde det, det var faktisk, fordi jeg kunne godt tænke mig, alle sammen er... Det er alle sammen mandlige drager. Jeg kunne godt tænke mig en female, for at se, om man eventuelt kunne breede dem. Men det er så ikke lykkedes mig. Jeg har kun fået mails indtil nu. Så det er et ongoing projekt. Men nu er det sådan set bare med at komme ud i ørkenen, og så se om ikke jeg kan få fundet mig en ordentlig level mantises. Prøv at se den, der flyver der. Skal lige se om ikke jeg kan få rettet op her. Og se om jeg kan fange den der. Den nye... jeg aner ikke, hvad den hedder. Trabaya. Fuck det. Det er i hvert fald, den er i hvert fald ny. Og jeg er lidt spændt på, hvordan jeg ender med at komme til at tæmme den der. Fordi jeg spiller jo tydeligvis singleplayer. Så det bliver spændende. Nå, anyways. Nu er jeg ved at være fremme i ørkenen. Og så er det sådan set bare med at se, om ikke jeg kan finde en mantis, der er det værd. Ja. Godt, jeg skal lidt længere ud i ørkenen for at finde dem. Der er der nogle skorpioner, ser det ud til. Det er ikke det, vi vil have. Okay, det ser ud til, at der er et par stykker. Hvad fanden er det der? Loot crate. Nice. Det... Hvad fanden? Nå, prøv lige. Nå, en ting ad gangen. Lad os se. Level 20, det er no-go. Level 16, det er mega no-go. Level 8. Okay, det er skrald. Det er skrald. Væk med dem. Sådan der. Og så er det den her. Hvad fanden er det? Og man skal selvfølgelig være level 80. Okay, og jeg kan ikke se, hvor jeg er på mappet meget på grund af handsken. Men jeg finder aldrig det her sted igen. Så det er lidt noget lort. Nå. Det var de mantis, vi kom fra. De må gerne være sådan level 90-100 stykker, tænker jeg. Nu har jeg alle de her skide horn. Så jeg har i hvert fald nok til at tæmme min høje level. Som jeg også snakkede om i sidste video. Den burde I jo ikke tjekke ud, hvis ikke I har set den. Hvor jeg flyver ud og får nakket en fandens masse deathworms. Og en alpha deathworm i øvrigt også. Men der fandt jeg ud af, at der er sådan en slags bug, hvor der lige... Man ser lidt hurtigt glimt, hvis der er en deathworm i nærheden. Det ser ud til, at jeg kan få den til at hoppe frem. Det er heller ikke det, vi skal. Så det kan være fuldstændig ligegyldigt. Men det er ikke mange mantises, jeg lige har set. Udover de der tre low level nogen. Altså, jeg ved ikke, hvad det er med Ark, men det er som om, at... Hver gang... Hvis ikke jeg skal bruge det, så er der mantis overalt. Og nu hvor jeg så endelig har alle de ting, jeg skal bruge til at tæmme lortet, så kan jeg ikke finde nogen. Og sådan er det med alting, synes jeg. Er der noget her? Næh. Det var sgu da utroligt. Til gengæld er der en deathworm der, og nu er den så væk igen. Lad os lige se, om den kommer op. Vi kan lige så godt få den med. Ja, så er vi klar.
Det lyder lidt som en ko, når den kommer op, hvilket er lidt mærkeligt. Sådan der. Og det ser ud til, at Thor han fik et level, så det kan jeg lige så godt lige få sat. 34.000 liv tror jeg er rigeligt, og han har faktisk også sindssygt meget melee damage. Og movement speed er fint, så jeg tror faktisk, at det er vægt, der trænger til at blive forøget lidt. Men det var sådan set stadigvæk ikke det, vi skulle jo. Tror jeg, det er fordi, at det måske er i den anden ende af ørkenen, måske. Fordi det her det er da helt åndssvagt. At der slet ikke er nogen. Jeg er sådan mod den... vent nu lige lidt. Der er der en helt flok. Lad os lige se, hvad level de er. Okay. Kan jeg se det? Level 16 og 8. Jamen for fanden. Hvad så med deres makker herovre? 16. Jamen altså. De betyder ikke at leve. Sådan der. Endelig finder man nogen, og så er det level 16. Hvad sker der? Altså jeg kan jo umuligt være den eneste, der har det her problem. Der må være andre derude, der oplever det samme. Okay, jeg har fundet en, der er level 72. Og det er fint nok. Nu er problemet bare, at der er to. Jeg er ret sikker på, at når jeg dræber den ene, så angriber den anden. Man kan samle den her op. Ups. Forkert knap. Prøv lige igen. Så hvis jeg nu kommer stille og roligt forbi her. Ah, der er forkert knap igen. Jesus! Og nu er det Death Frames også. Nu kører det. Sådan der. Okay, jeg kan samle den op. Skide godt. Så nu smider jeg den der. Og... hvad fanden gør jeg så? Fordi... okay. Lad os lige nakke alt det her lort først. Så... sådan der. Så væk med den. Og var der noget herovre også? Det går nok lyst. Spørgsmålet er, om jeg skulle skifte på den der gamma ting lidt. Nej, det går nok. Okay, jeg venter lige og ser, kommer der andre deathworms? Nej. Ikke umiddelbart. Okay. Så er det på med den her. og så vent nu lidt. Jeg skal også have de her horn. Den skal være der. Jeg kan lige så godt lige give mig en level. Sådan. Så håber jeg kraftedeme, at den ikke ser mig nu. Så hvis jeg nu sniger mig ind stille og roligt bagfra. Kom så. Sådan, man! Det var så bare nok med et horn. Og du skal ikke follow. Sådan der. Hvad level er den der herovre? Okay, level 20, det kan være lige meget. Okay, level 107 fik jeg den. Fuck, hvor nice. Og det er en female. Det er noget med, at de er mega langsomme til at lægge æg, så... ja, men godt. Det kunne være fedt med en mere, så jeg prøver lige, hvis nu at... hvis nu jeg samler... okay, nu skal jeg de her rate op. Jeg har vand med. Ingen problem. Så, hvis nu jeg samler den op... okay, prøver igen. Sådan der. Så ser jeg lige, om ikke jeg kan finde en mere bare. Der sådan er nogenlunde level. Ja, det er måske egentlig ligegyldigt. Faktisk så skal jeg bare se, om jeg kan finde en mail. Sådan at... jeg kan se, om jeg kan få dem til at lægge æg. Og måske så er der nogen, der tænker, at det er for nemt i forhold til min tæmmehastighed. Nu skulle den kun have ét horn. Men det er altså sådan, det er. Fordi det svære ved at tæmme er som regel ikke altid... når de først er. Udfordringen ligger som regel ikke i at bare vente på, at de... okay, jeg kan virkelig ikke multitaske, så beklager, at... jeg skal bare lige se... nej, det er lige meget.
Nå, men for mig er udfordringen egentlig ikke det der med bare at skulle sidde og vente. Det er mere at finde det rigtige level og få dem bedøvet og alt det her. Så jeg gider simpelthen ikke at sidde og vente. Jeg har faktisk ikke tid til at sidde og vente flere timer på det i forbindelse med de her videoer. Så ja, og fordi at jeg spiller single player, kan jeg ikke engang bare lige lukke lortet ned og gå ud og lave noget andet og komme tilbage. Og så ved jeg godt, at der er selvfølgelig lidt i, at man skal sådan holde øje med sit team, at der ikke kommer noget og nakker det og så videre, men ja, sådan har jeg valgt at gøre det, og det er sådan der. Men nu tror jeg bare, jeg opgiver det der med at finde en mail, Mathis, lige nu. Og så flyver jeg lige hjem hende her. Fordi jeg kunne godt tænke mig lige at få lavet en sadel også. Jeg har lært Ingram til det, så nu skal jeg bare se, om jeg har de rigtige ressourcer. Men jeg cutter lige her, og så ses vi tilbage på basen. Godt, så er vi tilbage. Så jeg går lige ind og ser. Jeg tror nok, det er i den her smithy, at Mantis-sadlen skal laves. Ja, Mantis-sadlen. Hvad mangler jeg? Jeg skal bruge hide fiber og metal. Så lader jeg masser af. Fiber ved jeg også har, og hide har jeg også tonsvis. Det var faktisk enormt billigt. Eller hvad man siger. Ups, det var ikke meningen. Sådan der. Så det var hide, og så var det fiber. Der. Det havde vi her. Således. Og sadler og mantisadler. Nice. Mens jeg venter på det, så kan jeg passende lige hoppe i mit desert-gear igen. Det kan jo ikke være, jeg skal have det malet på et tidspunkt. Jeg skal bare lige have lavet noget maling først. Godt. Sadlen var der. Og så lad os lige finde, hvor vores mantis var. Den var her. Den har allerede fået et level. Okay. 936 liv, det var godt nok ikke meget. Til gengæld har den sygt meget movement speed og melee damage. Lad os lige få sadlen på. Er det ikke der? Nå, hans sadlen. Nå ja, det er rigtigt. De kan have ting i hænderne. Nå, lad os lige prøve at se. Fuck, det er hurtigt. Kan den tage sten? Nej, men det kan den nok, hvis jeg giver den en økse eller noget. Den får lige den her. Sådan. Hvorfor vil den ikke det? Sådan der. Hov. Sådan, lad os lige se den. Det ser en lille smule fjollet ud. Nå, kan den så slå på sten? Holy shit, det kunne den. Det kan godt være, jeg skal have buffet lidt vægt på den også. Men egentlig har jeg jo dyr til at tage alt det her crap, så det dropper vi bare lige igen. Jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg skal bruge den til. For at være helt ærlig, for nu har jeg den jo. Og det er fint. Men ja, det kan være, at den er god til at tage. Kan jeg hoppe med den i øvrigt? Fuck, hvor nice. Nå, lad os lige komme op her. Men det, jeg ville sige, var, hvor god den var til at tage Thatch. Det synes jeg lidt er et problem i Skåste. Der er ikke sådan nogle dedikerede Thatch-samlere. Men det ser ud til, at den her, den gør det rimelig godt. Så nu bare lige tager det her over. Giver den noget vægt. Og så drop all. Nå. Så fik jeg i hvert fald sådan en. Så er det lige med, hvad næste step er. For jeg synes, jeg er ved at være sådan rimelig godt kørende. Nu kommer problemet lidt ved at spille single player, fordi nu har jeg efterhånden fået samlet mig alle de her dyr. Men jeg har ikke, altså, jeg har ikke rigtig noget at bruge det til, fordi hvis nu man har spillet PvP for eksempel, så kunne man jo bruge dem til at angribe de andre med, eller beskytte sin egen base og så videre. Problemet er, at der sker jo intet her.
Altså, der kommer ikke nogen dyr. Hvis der skulle forvilde sig en raptor eller et eller andet hen, så er den jo færdig. Så det er sådan lidt... Det ved jeg sgu ikke, det er svært at spille online på Xbox, fordi at de der dedikerede server, der er, de er ikke altid lige stabile og lige gode. Og officielle server, det er sådan lidt et no-go. I hvert fald godt i forhold til at lave YouTube-videoer, fordi der tager det hele jo bare sindssygt lang tid. Men ja, jeg må finde ud af, hvad det næste er. Jeg har selvfølgelig ikke fået udforsket nogle af alle de her grotter og huler osv. der er. Så det kunne være en ting. Og jeg har heller ikke, nogen rock elements lige nu, så det skal jeg også have gjort. Så der er selvfølgelig masser af ting at gøre endnu, men det er lidt... Man er ved at være nødt til, hvor det hele er meget nemt, og det er selvfølgelig delvis på grund af alle mine høje settings osv. Men, nok om det. Jeg har fået en mantis, og det er en female, og det kunne være super fedt at få lidt hjælp til at finde ud af, hvad hun skal hedde. Så hvis I har nogle forslag, så bare kom med dem. Smid dem i kommentarerne dernede. Og hvis I godt kunne lide den her video, så er det bare med at trykke på like-knappen. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Fordi det er sgu svært at vurdere, hvorvidt I kan lide det, eller ikke kan det, jeg laver. Så endelig, smid et like, hvis I synes om det, og hvis I gerne vil se mere, så subscribe endelig til min kanal. Men jeg tror, jeg ender den her episode her. Jeg håber, I kunne lide det. Og indtil vi ses igen, kan I have det rigtig, rigtig godt. Hej!